Ej, oh my god. Jeg har shoppet sådan totalt meget i dag. Ej, hvad er det for en sky? Den er underlig. Ej, what? Ej, jeg tror, det er Gud. Der kommer noget ned. Ej. Det er en gammel mand. Hvad er det? Er det? Hvad er det? Jeg har valgt at tage ned til jorden for at finde noget musik. Jeg vil finde nogle mennesker og spørge, hvad de skal have for at sælge deres musik til mig. Vi vil da ikke bare sælge vores musik til dig. Vi vil have noget til gengæld. Vi vil have sportsvogne. Ja, og de skal være i ægte guld. Okay, det er en aftale. Altså, jeg synes, det er en lille smule sært, at Gud han gerne vil have vores musik, men altså, hvis jeg kan få en sportsvogn, så er det vel fint nok. Altså, jeg synes, det er rigtig træls, at han skal have vores musik, men altså, det er guld. A few moments later. Hvorfor er det her musik så dårligt? Hej Gud, vi vil rigtig gerne have noget musik tilbage. Okay, men så vil jeg også have mine biler tilbage. Må vi ikke godt beholde dem? Nej. Okay.